En levende plantevæg er dekorativ og forbedrer både indeklima og akustik. Men for at være sikker på, at den holder år efter år, og at den er ren, vandtæt og bæredygtig, så skal plantevæggen være fra Natural Green Walls. Alle folk kan godt lide, at der er noget grønt. Og frem for at have den her sådan sædvanlige yuccapalme stående i en stor potte, så ser det lidt mere spændende ud med en plantevæg. For det første ser det flot ud med planter, levende materialer, og for det andet så er det også med til at stabilisere luftfugtigheden i vores indeklima. Mindre vægge under 10 kvadratmeter kræver ingen tilslutning til vandforsyning. Takket være potternes indbyggede vandreservoirer, behøver vi kun at vande fra vores mobile vandvogn cirka hver 3. uge i forbindelse med servicebesøg. Plantevæggen kan tilpasses enhver placering, og størrelsen rækker fra nogle få til flere 100 kvadratmeter. Den er modulopbygget, så med planter i forskellige nuancer kan man designe et mønster, som passer til rummet. Natural Green Walls er en gennemtænkt, enkel og fleksibel teknik, som bare fungerer.